Vi har valgt opgave 6 om trappepyramiden, hvor vi vil vise, hvordan man laver nogle grafer og finder funktionsforskriften for det. Ja, og det kan man alle sammen gøre på GeoGebra, og det er rigtig smart herinde. Så går man her ved vis, hvor man kan finde regnearket, så trykker man her, og det er så meget smart. Den første graf, den er om sammenhængen mellem antal lag og antal centicubes i det lag. Nummer 1, der bruger man 1 centicube. Nummer 2, der er det 9. Og 25. Og 49. Og 81. Og så kopierer vi det her, og går herover, hvor man vælger sådan en her. Og så vælger man bare, jeg kan sådan vælge lidt forskelligt her, men jeg bare valgt den her. Og så trykker man kopier til tegneblok, så kan man få den ud på de store. Og her får man så formlen, og den har man så også ude her til siden i algebra-vinduet. Så det er rigtig smart, at man kan finde formlerne herinde. Anden graf, det er sammenhængen mellem antal lag og samlet antal centicubes i hele pyramiden. Yes. Så det er 1, 10, 35, 84 og 165. Og så går man ind og kopierer det her igen. Og går herover. Og så har man så også den her, og man har også formlen her. Og så trykker vi bare her, tegneblok. What the fuck? Jeg ved det efter. Bare sådan gerne zoome ud. Det kan jeg ikke nok med. Og det her, det er så de to grafer, men jeg kan ikke rigtig blive zoome. What the fuck? Ja, og nu har vi så fundet ud af, hvad det er, han skal på. Herinde. Ja, og nu er den der virkelse også kommet op igen, det er rigtig dejligt. Og nu kan vi så se de her to grafbegrænsninger. Det her, det er så sammenhæng mellem antal centicubes i alt og lag. Og det her, det er så mellem lag og centicubes i laget. Ja.